og velkommen til Power of the Jokers. Først så vil jeg vise jer tricket, og bagefter så vil jeg rigtig gerne lære af det. Så vi vil starte med at lave det. Vi trækker kort, så bliver det der. Så ligger man på toppen af bunken. Og vi halverer, eller faktisk vi skal bare stoppe. Stop. Så halverer vi bunken. Så kigger vi på bagsiden. Se hvad der sker. To yoghurt er der lige pludselig. Så lægger vi den bunke med de 2 yoghurt ovenpå. Så lægger vi de 2 yoghurt, den skal vi bruge senere. Altså, det er sko. Hehehe, der fik jeg det. Nej. Nå okay, så det her er sko. Nej. Nå, det var sgu da mærkeligt. Så skal de 2 joker hjælpe os med at finde det. Prøv at se. 2 yoghurt. Der var 2 korn. Det var simpelthen ikke godt. Men jeg er jo simpelthen så snu, at det er den her. Det ved jeg bare. Nu har jeg prøvet det her trick meget. Men nu vil jeg lære jer, hvad det man gør. En af det, så skulle der ikke komme 2, der skulle kun komme 1. Det er bare mig, der kastede dårligt. Men derfor kan I jo godt kaste ordentligt. Nu simpelthen jeg så lære, hvordan man gør. Du starter med at tage det første kort ned, og lægge de 2 joker omvendt. Så læg den på. Så træk kortet. Det er vigtigt, at du ikke viser, at de 2 joker ligger omvendt. Det er bare det der kort. Så går sådan her. Så stop. Stop. Så halverer du bare. Og så kigger vi i bunken. De 2 yoghurt. Og så husk den bunke, hvor yoghurten er i. Den ligger det øverst. Og så siger du, det øverste kort er de kort, men nej, det er det ikke. Det nederste kort er de kort, men nej, det er det ikke. Og så er jeg kortet i bunden. Og så ligger vi jokeren her. Jokeren her. Og så kaster vi bare den. Men vi skal lige holde ved jeres kort. Og så kaste. Bare holde sådan, og så bare herpå. Og så kaste den på. Og så er det her jeres kort. Jeps. Det var det, men bare